Halløj, så kiks manden her, og velkommen til mit fyrværkeri 2018-2019. Ja, jeg har været i tre butikker og købt fyrværkeri i år. Jeg har været i T. Hansen og i Hjem & Fix og har Nyborg. Så jeg vil starte med at vise, hvad jeg har købt for hver butik. Og så derefter, så vil jeg lige kort vise, hvad for nogle rester jeg havde fra sidste år. Og så vil jeg vise alt fyrværkeriet samlet på et sted. Og så vil jeg også lige gå igennem til allersidst, hvad for noget, eller hvor meget nem vægt der er i nogle af tingene, hvis det interesserer nogle af jer. Super. Godt, så vi starter herover ved det, jeg har købt i T. Hansen. Købte 4 pakke cracking balls. Mini cracklings. 2 poser vivelvind. Og en enkelt pakke heksehyn. Og lige at prøve dem fra T. Hansen igen. Så var der også en nyhed i år fra T. Hansen, som er de her knaldkæder. Der er 10 styks af 30 cm. Koster 20 kroner. Så dem tænker jeg alligevel prøve. Og så herover så har vi så det store junior sortiment her. Som er et super fint sortiment til, så man har en masse ting at gå og fyre af inden nytår. Og så har vi så selvfølgelig de klassiske Fondershot 30mm, som jeg altid plejer at købe. De er super gode. Og så det her Havgus batteri til kun 69 kroner. Og det er rimelig hæftigt batteri. Det er det mindste batteri i forhold til pris, som T. Hansen har. Det er super godt, og det er meget vildere end f.eks. Falcon og det der for Harald Nyborg. Så det kan klart anbefales. Og så havde T. Hansen et tilbud i år. På de der bomberør, som kostede 59 kroner, som er 4 af de her Fatamorgana bomberør. Super fede. Udover det, så har jeg også købt nogle raketter. Jeg har valgt at købe de her stjerneregn. De koster 80 kroner med de 25% rabat. Og der er kun 10 i pakken i år i forhold til sidste år. Men jeg kender nogen, der har fået pakker med 12 i, så det er sådan lidt, hvad man får. Og grunden til at have købt dem i stedet for Stevens Klint er, at Stevens Klint er næsten 70 kroner dyrere, så det kan slet ikke betale sig at købe dem. Så vil jeg hellere give 80 kroner og så kun få 10 raketter. Og så har jeg selvfølgelig også købt de her Equator raketter, som er rimelig billige og helt okay. Jeg tror ikke lige, jeg fik sagt det, men jeg har cirka købt for 700 kroner i T. Hansen, fratrukket de 25% før jul. Og har jeg som sagt også været i Hjem & Fix her, hvor jeg har købt den her Kina Cracker, eller knaldkæde, som egentlig minder lidt om den her knaldkæde fra T. Hansen. Den er meget, meget længere. Den er 1 meter til 20 kroner, så det er rimelig billigt. Og så har jeg også købt det velkendte Falcon-batteri her. Super fedt. Glæder mig til at prøve. Og så vil jeg gerne have et sortiment. Men som I måske ved, så plejer jeg at købe Grand Cru XO-sortimentet fra Harald Nyborg. Men det er hjernedødt dyrt i år, så det gider jeg simpelthen ikke bruge penge på. Så jeg fandt det her forholdsvis billige sortiment til kun 250 kroner. Som hedder Black Magic fra Hjem & Fix. Og det så rimelig okay ud, så det valgte jeg at købe. Og det består af 5 cylinderraketter. Der er en nummer 1 her. Og så er der også en nummer 2. Der er 3 nummer 2'er og 2 nummer 1'er. Så er der også to slags kugleraketter med. 1,5 tommer med sølvpapir på. Og yes. Så hører der også to rimelig store batterier med. Og der er to forskellige batterier. Et Black Magic Memories 10 med 20 skud.
Og det andet her har også 20 skud og umiddelbart også samme størrelse. Det hedder bare Magic Memory 9. Og så hører der også et par fontæner her med. To store fontæner, som er ens. Magic Memories 7. Og en mindre fontæne, som hedder Magic Memories 6. Og så er selvfølgelig et lille kedeligt, eller det ved jeg jo ikke endnu, men et normalt romerlysbatteri, som hedder Magic Memories 8. Og så det her bomberør, som hedder Magic Memories 5. Så det er det ser ud til at være et super fint sortiment til prisen, og det er lige for sådan at få lidt forskellige fontæner og et par andre raketter og sådan lidt. Så det kan nok klart anbefales. Så har jeg til sidst været i Harald Nyborg, bare for at købe heksehyl. Der har jeg købt 6 pakker heksehyl af 50 styks til omkring 89 kroner. Og jeg har simpelthen ikke valgt at købe mere i Harald Nyborg i år, fordi Harald Nyborg er åndssvagt dyrt i år. Men en lille smule research, så er Harald Nyborg altså stadigvæk det billigste sted at købe heksehyl. Så ja, og de ser faktisk anderledes ud i år, end de gjorde sidste år. De er pakket anderledes, og det er tilsyneladende også med de der plastikhylster indeni. Hvor mod sidste år var det bare paprør. Så, men samme antal styk, samme antal pris, samme antal gram. Så havde jeg også lige lidt rester. Og som jeg nævnte før, så kan man se, at de nye heksehyl er pakket anderledes, da de her er dem fra sidste år. Og det er bare dem, der er lavet af ren pap. Så dem har jeg lige en pakke af, og så en halvanden her også. Og så har jeg cirka 100 styks af de helt gamle med prop, de gule her. Og en par cracking balls. Og så har jeg lidt junior krudt der, nogle af de store heksehyl fra Harald Nyborg også. Og så har jeg så tre af de her super gode Thundershots fra T. Hansen, 30 mm. Og en enkelt raket fra Grand Cru XO2. En dybbelraket, en af de her flaskeraketter fra Harald Nyborg med mit eget label på. Og så en af de her Stevens Klint-raketter fra sidste år, og så en af de oldgamle. Og så en tyr-raket fra T. Hansen fra sidste år også. Og så to gnist, den ene er med cracking, og den anden er heksehylskrudt. Så yes. Så har vi lige en samling af alt fyrværkeriet på en gang her. We about to turn it on.